hvor langt vi havner henne i V5-spillet. Sidst jeg så tavlen, der hed den altså omkring 60.000 kroner. Nu er de på vej ind i volden. Vi går klar til første afdeling. Favorit i vinderspillet, det er 3 Gini B til 28 for 10. Her hvor deltagerne altså begynder at finde deres pladser. Og vi skal have afgjort og færdiggjort vores spil til Fyn. Ikke mindst i V5-spillet, der får man kun den her ene chance på Fyns Væddeløbsbane i dag. Startkommandoen i gang. Så er starten gået til tredje løb og OK-løb. Første afdeling af V5. Det er 2 El Sanyo, der presser stenhårdt på nummer 1 Ibrahim Grav. Nummer 1 Ibrahim Grav udvendig, nummer 2 El Sanyo. 2 El Sanyo indvendig 1 Ibrahim Grav, men det er Ibrahim Grav, der holder front hen imod svinget. 2 El Sanyo er tæt på at galoppere, så galopperer hesten faktisk her i første sving. Nummer 2 El Sanyo har taget teten 1 Ibrahim Grav, holder front. Så galopperer også 3 Gini B, og så er 2 af favoritterne måske allerede ved at være ude. Det var en noget hård åbning på første afdeling af V5. De finder dog begge benene, men har sat værdifulde meter til. Det er Ibrahim Grav, der fører op mod de første 500 meter, op mod ryggen på den. Nummer 5 Earl of Light. Nummer 1 Ibrahim Grav åbner de første 500 meter, har gjort det på 19,3, så presser 7 Earl of Light, eller undskyld, 5 Earl of Light er vel frem og have front. 5 Earl of Light og Johnny Jørgensen tager teten fra nummer 1 Ibrahim Grav som anden. Som tredje inderbane nummer 7 Tello Holleryd, udvendig på denne nummer 2 favoritten El Sanyo. Der bagved nummer 6 Casamillion. I inderbanen på næste plads sidder nummer 8 Fyrsten Aspar. 2 El Sanyo er altså fremme igen i en udvendig position og nærmer sig den førende, mens vi er oppe bag i feltet, altså forsøger at få Henrik Lønborgs Gini B op, men løbet er kørt for dens vedkommende. De kommer ned forbi publikum med en outsider i form af nummer 5 Earl of Light til 14 gange pengene i teten. Op mod første kilometer skal man tage med i betragtningen, den har haft 20 meters tillæg, og de har kørt 19,3 de første 1000. Gini B er taget ud af løbet bagud, men foran er det 5 Earl of Light. 5 Earl of Light udvendig nummer 2 El Sanyo. Sidste 1000 meter i anvendelse. Indvendigt Ibrahim Grav, udvendigt 6 Casamillion. Derefter nummer 4 Palero, der nu angriber i tredje. Indvendigt sidder nummer 7 Tello Holleryd. Sidst er fortsat nummer 8 Fyrsten Aspar. Så er det Friborg, der sender op udvendigt i tredje spor med den stærke nummer 4 Palero. Hvis den holdes på benene, ja, så er det altså en ganske kapabel hest, og den kommer i tredje spor ned af bagsiden. Svendsen ligner en mand, der vil ude i ryggen af denne med Casamillion. El Sanyo har gået døden, så er vel næppe nogen vinderchance derfra. Det er 5 Earl of Light, det er udvendigt op nummer 4 Palero. I inderbanen 1 Ibrahim Grav, så kommer op nummer 6 Casamillion. De nærmer sig første 5 af sidste omgang til kilometer, og hvad siger stopuret så? Det siger, at de har kørt 19,5 de første 5 af sidste omgangskilometer, så kommer 6 Casamillion med på ryg af den nummer 7 Tello Holleryd, og det er så tillægshestene, der afgør. Nummer 5 Earl of Light bliver bedt om at gøre det færdigt. 6 Casamillion midt i banen, der bagved 7 Tello Holleryd, men det er 6 Casamillion, der er først fremme ved den førende 5 Earl of Light. 6 Casamillion imellem heste, 4 Palero længere tilbage, nummer 7 Tello Holleryd, der ligger an til angreb. Op igennem opløb, indvendig 5 Earl of Light. Midt i banen 4 Palero, der igen kan køres for fuldt nu for Friborg. Så kommer Tello Holleryd. Casamillion kan ikke. Det er Palero, det er Tello Holleryd. Tello Holleryd med bedst fart ind mod mål. Indvendig 4 Palero. Den er stærk Palero, og den strækker på sig. Nummer 4 Palero. Vi får et chok her i første afdeling af V5. Den vinder foran 7 Tello Holleryd og kamper om tredjeplads. En vinder til 10 gange pengene via 18,3 sidste kilometer. Der er stor galoprisiko, sagde han Ken Friborg på nummer 4 Paleo. Man kan se det i resultatrækken, den galopperer stort set hver gang. Men når den går fejlfri, så har den altså rimelig kapacitet. Og Friborg vinder altså også sin anden køretur her på Fyns Væddeløbsbane. Efter en offensiv styring ude i tredje 1000 meter fra målstregen, kunne den holde godt angreb nu til Holleryd bag sig. Og på tredjepladsen, der var der kamp, hvor jeg tror Fyrsten Aspar trak sig sejrigt ud af tredjepladskampen. Det var ingenting negativt att nämna. Lunkar här lite lätt i 22 tempo för Björn Goop och det såg bra ut tycker jag. Det var ingenting och ja, man hade ingenting att anmärka på faktiskt. 5D Caprio Tuna. Hygglig häst med bra form. Han körde väldigt lugnt. 23-300 meter körde Daniel Redén här. Men hästen såg samlad och fin ut. Så det var ingenting heller att anmärka där tycker jag. Nummer 6 Jackstone, stort steg i den här hästen, lite under 22-300 meter och det stämmer bra för honom. Ibland kan han ju ha lite problem med aktionen, men idag stämde det bra och det var väldigt lugn värmning.